eneste, jeg kan se, det er 7 rynker i panden på mig selv. Men hvis han får ærmen længere ind i munden, så brækker han sig. Det er jo i det spring, han lavede. Så stiger jeg altså ikke rigtigt. Han kommer. Bare ud, kom. Jeg må putte den så langt ind i munden, så han kan stoppe over det.
kunst på fire poler, det der.